Hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbass, min kanal. Velkommen til. Det er endnu en dag i ugen. Hvor fantastisk eller fantastisk. Det er yoghurt, det er mælk, det er mysli, det er alt det, du kender fra alle de andre videoer. Så du er så heldig, at du kender rutinerne efterhånden. Og det er sgu egentlig okay. Det må man gerne. Jeg er virkelig ked af, at jeg startede så hårdt ud i sidste vlog med sådan et sindssygt spørgsmål. Det skulle jeg aldrig have gjort. Jeg kunne godt se, dengang der en nævnte over for mig, at det var ikke måden at starte en vlog op på, Brian. Det var jo fuldstændig mentalt forskruet. Og det var et stort spørgsmål, det må jeg erkende. Det var ikke småtingsafdelingen, det var det ikke. Det var filosofisk, og det var spændende, det var banebrydende, det var anderledes. Det var noget, man ikke havde spurgt om før, tror jeg. Men velkommen til, altså for at sige, man, det er mandag. Monday morning, it's cold. Det regner kun. Det er faktisk ikke så koldt igen, som det kunne have været. Men det er mandag. Velkommen til. Jeg har lige en rettelse til det, jeg lige har sagt. Det var ikke sidste vlog, det var forrige vlog. Altså den torsdagsvloggen, der landede om fredagen. Ja, lige præcis. Det var sådan set den, jeg kom, ja. Det var der, jeg stillede det fantastiske spørgsmål. Min datter, hun kiggede lige hen og sagde, hvad var det for et spørgsmål? Så sagde jeg, det kan du gå ind og se i min vlog. Og så skulle jeg aldrig have lagt det i starten. Så skulle jeg have lagt det sådan godt ind, så hun aldrig fandt det. Hun gider nemlig ikke se en video. Men hun var sådan en rigtig ond lille barn. Så er vi nede på banegården med den bitte born. Den skal lige sætte sig lige her. Sådan der. Nej, du kan ikke falde over folk, og du kan ikke falde over sne. Det er jo også dejligt. Se, så har vi åbnet døren. Hvad så? Hvor lang tid tager det så i dag? Okay, det var så kun fordi, jeg sagde det. Ellers har hun stillet sig uden for at rette på sine bukser, som hun plejer. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Nå, Stumpy, kan du have en rigtig, rigtig god dag i? Og så kom i tørvejr, så du ikke står og bliver vurig og regner og sådan noget. Hej. Hej på dig. Det er alt, hvad man får kærlighed herfra. Nej, den er ikke særlig kærlighedsfuld, den barn er meget aggressiv i sin adfærd. Jeg har glemt batterier og kort derhjemme. Ja, det er noget puls. Det er spurgt om noget puls. Altså, det skal jeg nok lige hjem og rette op på. Det vil sige så igen, jeg skal ind til Kirsten. Det er jeg ikke meget for. Jeg synes sgu, det er lidt synd for hende. Altså, jeg synes saft du, men det er lidt synd for hende. At hun ser der, og jeg kommer og forstyrrer hende der. I det, hun nu laver der med det der, at være lille bruf i en bur. Så tror hun jo eventuelt, at hun skal lukkes ud. Det duer skismægt, at hun får den tålige idé, den bitte buff. Men igen, vi ses over i Busselussa. Men mindre vi ses nede i bagsmækken af en eller anden syge årsag. Igen en tilføjelse. Jeg sagde, at snakke med min datter. Og lige pludselig lusker der et eller andet ud derindefra, så siger jeg, hvad er det for? Så er det sgu en Mikkel, du. Han er kommet ud ind fra en gård med et eller andet i munden. Altså en gang imellem, så er jeg bare glad for mine evner til at observere ting, der ikke skal være der, eller bevægelser, der ikke skal være der. Det er her godt nok. Hvis jeg ikke havde set ham, så har jeg kørt ham ned. Det havde passet lige præcis med, at han stod ude for mit køretøj, og så har jeg bare sagt småkage. Men fordi det et eller andet sted har reaktioner, erfaringer og alt muligt andet med mig, så nåede jeg at bremse for ham. Og så valgte han ikke at fise over vejen. Der kommer Peter! Godmorgen, Peter! Godmorgen, Peter. Vi nåede at se Peter også. Det er godt, det går godt, så. Så er det en god dag. Så er det en god dag. Yes, vi ses over i bussen eller i bagagerummet. Det er også noget mærkeligt noget at sige, at vi så sådan i bagagerummet, men det var der faktisk en årsag til. Fordi i går, der ude og købe sådan en der, jeg var virkelig i en situation, hvor jeg ikke vidste, hvad jeg skulle gøre. Jeg gik ud af butikken til at starte med. Gik over i en anden butik og hentede noget, jeg vidste, jeg skulle bruge. Jeg var meget i tvivl, om jeg skulle købe den der, fordi, altså, hvor god er ideen, hvor god er undskyldningen for at købe den, den slås jeg lidt med. Og det resulterede så i, at jeg stod på afstand, så var der nogle andre, der var nede og pille ved dem og trykkede på dem. Og nu var det ikke kun JBL, jeg kiggede på. Jeg kiggede også på Sonys. Jeg kiggede også på fin, hvad de hed, Sonos. Men Sonos, den mindste, kostede det samme som den der, som er den næst største inden for JBL. Og den var altså ikke større end sådan her. Og så tænkte jeg, den kan jo umuligt spille min bus op. Jeg havde så heller ingen mulighed for at trykke på nogle knapper, der ligesom kunne afprøve den og spille den af. Det løb forkert. Det sagde jeg ikke. Jo, det gjorde jeg faktisk. Men jeg synes, jeg fik en fornuftig en der til den pris, som jeg fik den til. Hvis jeg skulle op og have noget, der svarede til, altså til størrelsesmæssigt. Nu ved jeg ikke med lyd og volumen og så videre, men altså størrelsesmæssigt fysisk, så skulle jeg op og give omkring 3.000. Jeg tror, det er 3.400 eller 3.300 eller sådan noget, jeg skulle op og give, for at få noget, der svarede til det samme overfor den der Sonos. Jeg havde godt nok lidt svært ved at sige ja.
Kaching! Jeg tænkte, det der, det kan jeg bedre forsvare. Det er en transportabel, der er livrem med, eller selerem, eller sådan et eller andet strop. Det er, hvad jeg har kigget på boksen. Jeg ved ikke, om det er inde i. Jeg tænker, når jeg alligevel har et par minutter, hvor jeg skal sidde og kigge ud ved min, før jeg vil hente min pensionist, så kunne jeg lige åbne den der, og så kunne vi se på den sammen, tænkte jeg. Nu kører jeg ud og henter min skurle børn, gør jeg. Yes, lad os komme afsted ud efter dem. Det er faktisk bare træls, regnvejr, vådt, og det blæser som en pelikan udenfor. Som i virkelig, altså det vi snakker blæsevejr, der ved noget her. I dag skal jeg så rengøre den her bus her og aflevere den. Det er jeg ikke meget for, altså ikke fordi jeg... Men I kender jo selv mine rengøringslyster, de er lige nul. Og så når man så oven i købet fik den her møgbeskidt, så har man slet ikke lyst til at gøre noget. Altså, en gang imellem, der må være en anden en, der har kørt i den her, eller kører i den her. Det der blev. Det første skolebarn. Nej, det var det ikke. Det er mit 12 barn. Det er en af mine 12 børn. Det siger jeg. De der små el-kabineskoler, det er det. Ja. Det er noget grimmere noget. Fatter ikke, de ikke vælter i blæsvejr. Det havde jeg ikke forstået nu, hvilket jeg synes er lidt for dårligt. Jeg tænker bare, at jeg kører ud og henter mine skolebørn, og så ses vi, når der skal samles pensionisten. Før pensionisten, håber jeg i hvert fald, fordi så kan vi lige kigge på den der sammen. Og så håber jeg lidt, at der er strøm på den også, så jeg kan få noget ud af den. Nu tog jeg ikke den anden med, det ved jeg godt, det var fjollet, men altså, jeg gider heller ikke have for meget at slæbe på, fordi det skal alt sammen ud i dag, når jeg alligevel skal aflevere den. Men jeg håber lidt på, at jeg kunne få lov til at aflevere den her senere, og ikke sådan lige melde det hele, hvor de siger, nu er det en god tid. Jamen det er det bare ikke for mig. Lige nu er det en lortetid for mig, altså det er virkelig. Find en anden tid. Men min bus, den skulle være klar til afhentning i dag. Jeg ved, der er en, der tuller rundt i, som den lille roer. Det må vi se på, når vi kommer dertil. Ud af en skolebørn. Så er børnene blevet sat af, og jeg er på vej ud efter min pensionist. Men man er lige lidt ekstra opmærksom i det her område her, kan jeg lige bemærke. Kunne jeg mærke på mig så? Det kan jeg lige mærke. Hvis jeg lige mærker ordentligt efter indvendig, så mærker jeg lige noget med nogle følelser eller noget. Det jeg vil sige her, det er bare bambierne. Det var her, de engang kommer der. Og derfor så er man bare lige lidt mere opmærksom i de områder der, hvor man har passeret for nylig. Fordi har de et mønster, har de et system, har de et eller andet, der gør, at man kan holde øje med dem, undgå dem, forudse dem, prøve at komme dem imødekomme dem, i stedet for bare at sige splat. Ja, det var ærligt, du stod i vejen. Grimme lille Bambi, men nu er der bøf på mit bord. Nej, der var noget, jeg gerne vil sige, og det var, jeg synes, der er væsentligt mørkere nu, hvor sneen er ved at forsvinde. Sneen den gør rigtig meget med at lyse tingene op. Det må jeg sige. Rigtig meget den der. Altså jeg synes slet ikke, der var så mørkt for de sidste to dage i sidste uge. Men det er der godt nok. Nu er der mørkt. Det var der ikke før. Nu er det hvide der, det gør altså bare meget i forhold til det med lyset ovenfra og sådan nogle ting. Altså ja, altså, yeah, det er noget værre nu. Det er noget værre nu. Men selvfølgelig, vi skal jo videre i livet. Og kommer sommer, eller så kommer foråret, så kommer sommeren, så kommer efter, og så kommer vinteren igen. Men jeg synes, det er sjovt, at vi har haft det her vinterhalløj her, fordi vi har ikke haft sådan noget vinter. Jeg så nogen, de skrev 12-13, og jeg mener, det er tilbage i 11, at Nordjylland havde det, hvor vi kørte det væk fra motorvejene. Altså, vi gravede sne væk fra motorvejene, for at få det væk herfra, fra vejene, fra motorvejene. Hvordan siger man det her på en rigtig måde? Ude på E45, i nordgående retning, i Nordjylland, der havde man i 2011, der kom lastbiler og gummigeder, rendegraver og alt muligt ud for at fjerne sne ud på motorvejen. Altså det der, hvor jeg husker, det var voldsomst. Jeg mener faktisk også, det var der, at filen af de her Bornholm fik så meget sne, at de ikke engang kunne køre pansrede mandskabsvogn over i på Bornholm. Det var simpelthen så slemt, at det kunne de ikke engang gøre derovre. Og så er det altså ved at være slemt. Fordi sådan en, den kan mase sig igennem vand og alt muligt. Altså, den kan så møg den der, ikke også, det kan. Så når jeg viser jer ud af vinduet, og ser der ret mørkt ud, ikke? Kan vi ikke godt blive enige om det, der. Nå, jeg er på vej ind for at holde lige her. Nu er jeg så spændt på at se, om jeg kan komme herfra igen, fordi det er en landmands areal, det her. Og nu så jeg lige, der stod nogen inde i gården. Så har vi balan, hvis de kommer ud og siger, hvorfor holder du her? Jamen det er bare, jeg skal lige op til ham der, naboen heroppe, og hente ham. Men jeg vil helst ikke stresse ham for møg, stakkels væsen, fordi han skal til noget pensionist noget over i Suldrup. Så jeg håber lidt, det er okay, at jeg holder her. Ellers så må de jo komme ud og sige det til mig. Men det er altså, det er bagsiden, og det er noget med, der holder en slange og noget. Jeg tænker, at det er foders
silo. I kan se spejlet der. Nu skal vi. Vi laver lige et nyt klip. Det kan godt være, der er for lidt lys her, til at jeg kan se, hvad det egentlig er, jeg laver. Desuden kan jeg også se, at jeg skal bruge en kniv til at åbne skidtet med. Der er jo sat tape på sådan noget, for at vi ikke skal stikke af med det inde på butikken af. Så er der en mistroiske nogen. Det kan de ikke være bekendt. Du mistroes for sådan noget pjat. Vand nu lige lidt. Brian har en løsning, tror jeg. Føles i hvert fald, som om Brian har en løsning. En kuglepind, ikke? Og bare lige. Nå, sådan plejer det i hvert fald at gå. Det plejer at gå rigtig godt. Så er det snottet. Det blev jeg i går. Eller faktisk i nat. Nej, i går. I går blev det snottet. Så det er jo træls. Og så derudover, så har vi... Jeg fik lige næseblod i morges. Jeg nåede ikke engang at pille ved min telefon eller noget som helst at pille lydløs fra. Jeg nåede lige at røre ved min næse. Bang, så var det næseblod. Brugte jeg en smule af det min morgen på og få stoppet det. Hvorfor jeg gemmer den her til i dag, det ved jeg heller ikke. Er det fordi, jeg ikke tog vise min datter den? Ja, fordi hun ønsker sig sådan en soundbox, har jeg fundet ud af, den hedder en soundbox. Og det var bare mig, der ikke kunne navn på den førhen. Og det beklager jeg selvfølgelig, at jeg er så dum til navn. Men så købte jeg den her, nu tænker jeg, nu prøver jeg den lige af, ser hvor slemt det er. Og kunne hun så nøjes med at bruge sådan en i stedet for, at hun skal slæbe rundt på sådan en til 5.000? Altså jeg synes, det er fuldstændig hul i hovedet. Og hun har to ganske fine højtalere med en forstærker inde ved sig. Hun kan spille langt højere, end hun har behov for. Jeg går alligevel ind og siger, hun skal skrue ned, når hun kommer for godt i gang, og tænker, og sådan bliver helt hul i hovedet, ikke? Så jeg forstår slet ikke, at hun skal have en soundbox. Så synes jeg, det er smartere med sådan en der, for den fylder ikke så meget. Er det bare mig? Ja, det er nok den pyldrede far. Og så 5.000. Hvis hun havner op i et eller andet sted, hvor veninderne ikke gider hjælpe hende med at slæbe lortet. Undskyld mit sprog, men man gider slæbe på den. Så står der bare 5.000 der, og så bliver hun sur og tvær. Eller... Jeg får sådan nogle syge tanker ind i hovedet om, hvordan børn de kan være en gang imellem. Og tvære og sure og irriteret over, at de ikke får deres vilje, og hvad ved jeg. Og så går de bare for tingene. Har jeg selv gjort det? Nej, det synes jeg ikke, jeg har. Men man skal aldrig sige aldrig. For jeg kan ikke huske det. Så bliver jeg altså lige lidt nervøs. 5.000 synes jeg er mange penge, og især når hun ikke selv har betalt for den. Så synes jeg, det er slemt. Hvis jeg vidste, at hun selv havde gået og spænket og sparet for at få den. Filen er det for noget. Det er altså bare tohånds halløj, det her. Så har hun noget bøllemis. Næ, men de siger det, så vi kan se, hvad vi laver. Og det er papflamingo. Så der er altså ingen livrem med, der er ingen lader med, der er ikke noget som helst med. Ej, det er løgn. Det håber jeg ikke for dem. Så der blæ, så smager dem. Men den er ikke større end det her. Men alligevel sådan større end mange af de andre ting, jeg stod og kiggede på derinde. Bum, der ligger lige en højtal der. Jo, der er så der sele, der er oplader med der. Og et eller andet derinde i os. Jeg skulle nok have valgt at gøre det her derhjemme i stedet for. Det hernede, det foregår. Gav mig det godt, Bert. For delen. Jeg tror lige, jeg kigger på den her alene, og så får den sat op. Men nu har I set, hvad der er med, ikke? Der er sådan lidt kabler og lidt ledninger. Drop noget. Højst sandsynligt manual. Og det var sådan set det. Og så højtaleren selv. Så det er bror daglig. Tror nok, jeg har hørt, at det skulle være. Yes. Lad os prøve at se, hvad den kan. Oh yeah, den kan lige præcis stå i Brian, han gerne vil skulle kunne den høre kuku. Så det er bare fæ. Så skal bare finde et sted, den kan stå i bussen. Jeg ved ikke, hvor meget strøm der er på, men det, jeg synes, der var irriterende, det var, at den begyndte at søge straks efter blå tand. Og det er altså bare en af de ting, jeg er irriteret over ved sådan nogle ting, fordi de falder og kommer og går, som vinden blæser. Så jeg står bare og bruger tid på at blinke derop. Der. Skal lade være med at blinke. Lad være. Gå væk. Så står man bare og bruger batteri. Det synes jeg er så fjollet. Ja. For trådløst, det er bare så fancy smart. Jeg synes ikke, det er super smart, for det taber samtidig forbindelse. Og det er det, jeg er sådan rimelig frustreret over, for det gider jeg bare. Jeg gider ikke tabe min forbindelse, når jeg har det godt. Men jeg kan godt se fordelen, jeg kan godt se idéerne i det. Nogle gange. Men jeg har ikke kigget på, hvad der ellers er i kassen. Jeg kunne selvfølgelig tage og smide en lader i den, hvis det var, det var nødvendigt. Og det her, det lyder bare som bøger. Det gider vi ikke kigge på. Men den er stor. Den er stor. Det synes jeg godt nok. Den er fine stor. Så det er den. Den har vi så fået. Yes. Eller fået. Ah, det skulle noget ske, men nok mig har sagt. Og købt den. Men lyden er god. Er meget rummelig, fyldig, lækker. Jeg prøver den ikke af her. Det. Jeg sad lige og tænkte på, jeg prøver den her lige af for at se, hvad den egentlig kan, den der bitte øjedaler der. Så tænkte jeg, nej, det gør jeg faktisk ikke lige, fordi det er ikke mit nabokvarter, det her nabolag. Og jeg sad lidt og tænkte på, hvad skal jeg bruge sådan en der til? Jamen, hvad kan jeg egentlig bruge den til? Jeg må sige, allerede nu, jeg giver den bedre lyd, end bussen den gør. Mere fyldig, mere rummelig. Så allerede der har den vundet, men ja. Ulempen er det der med batteri, det er der ingen tvivl om. Det er ingen tvivl om. Så kan man selvfølgelig bare tage en stik der, og så proppe i måsen. Jeg stik ned fra laderne. Jeg har to lader. Jeg har en lader der. Jeg har en lader hernede også. Jeg ved ikke, om I kan se det blå lys der. Nå, jeg vil lige pakke den sammen. Ikke pakke den sammen, men
men man kaster den sammen, altså sådan, så vi ikke har lidt rod over det hele. Yes, jeg har sat min pensionist der på vej hjem over. Jeg tænker ikke, jeg gider tanke i dag. Der mangler 3 streger, jeg skal afløbe bussen en gang i løbet af dagen i dag. Og hvis jeg får et opkald, så ved jeg hvorfor, fordi så mener han, at jeg skal komme op. Men så siger jeg, nej, jeg tager hjem og vasker den, støvsugeren, og hjem og lufter min hund samtidig. Og så kan jeg komme op og vaske den i hallen, hvis det er, jeg føler for det. Nej, sådan lidt. Jeg fik ikke en ren bus. Hvorfor skal jeg aflevere en ren bus? Og jeg er spændt på at se, om min egen bus den er ren, når jeg får den. Eller om man bare har lagget på den også, og så skal jeg også gøre den ren. Så bliver jeg eddermame. Så bliver jeg frustreret. Fordi det er anden gang, de laver det nummer på mig, så skulle de lade være med at trække mig over den bus her. Eller så giver mig en ren bus. Der må være det en eller anden, der har kørt den her bus før mig. Og den person har tydeligvis ikke gjort den rent. Og så er jeg lidt ligeglad med, om det er chefen selv, eller bossen. Og det er überfyrsten, eller om det er en eller anden søg dulle. Jeg er fuldstændig ligeglad med. Jeg synes ikke, det er jorden. Sagt, så er jeg på vej hjem af. Nu har jeg lyttet til den her lidt. Altså, den kan godt spille højere og bedre kvalitet end bussen selv, tror jeg. Tror jeg så godt, den kan. Eller så er det samme volumen, men bedre lyd. Og det er fedt. Det er fedt. Det kan jeg godt lide. Så det kører bare. Så ligger den bare der og larmer. Det er så godt. Jeg hopper hjem over for at gøre bussen rent. Eller hvad jeg nu føler for. Jeg har vasket gulv og støvsuget den her bus her. Jeg har ikke fået den vasket udenpå. Så nu kører jeg op og afleverer den, og så sætter jeg den. Og så tænker jeg, så vil jeg vaske den i aften, hvis den er der. Hvis den ikke er der, og min egen ser forfærdelig ud, så gør jeg ikke en ski. Fordi at hvis jeg kører ned for at vaske, så er jeg bange for, at jeg kommer i en situation, hvor jeg ikke kan nå ting. Og hvis jeg kører over på værkstedet og bare vasker den her, så er jeg bange for, at jeg kommer bagefter på de ting, jeg har, som skal flyttes fra bus til bus. Jeg ved godt, det lyder ikke af mig, men jeg har et sæde. Det der med, at jeg lige pludselig får travlt, så glemmer jeg ting. Og det ved jeg bare for godt til, at det er sandt. Og der er ikke noget her, jeg ikke gider at glemme, som I overhovedet ikke. Så jeg skal lige huske mit kort. Jeg skal huske det sæde der nede bagved. Jeg skal huske mine bespændinger og selestrop nede bagved. Jeg skal huske min nye... Jeg skal huske mine handsker og den purs der, og så tror jeg vist nok, det er det. Jo, og mine solbriller. Og så er vi klar til at skifte bus, når jeg har husket alt det, så tager jeg lige og finder min egen bus. Yes. Men mindre der er en eller anden derude at køre i min bus, for jeg fik at vide, at jeg skulle komme over byen i dag, så går jeg ud fra, at den står klar til mig og laver ingenting. Og ellers så kan man kun blive irriteret og frustreret, og jeg har det. Jeg kan godt mærke, at mit hoved det dunger. Det er irriterende at være inde i mit hoved i dag, for det er ikke særlig fedt, og den her snude her, den løber bare konstant. Så derfor så tror jeg, at skis mere lidt på virkelig, hvis det er, at der skal skældes ud, eller et eller andet i den stil. Det jeg forsøger at sige, det er måske, at man skal træde varsomt i dag over for mig, fordi jeg er lidt irritabel på grund af den der, og det her, og jeg ved ikke, om der er noget med halsen eller mandlerne, eller hvad fanden der er, men jeg går og nyser som sindssyg. Jeg har ikke fanget det på kamera endnu, så det kan ikke være nysning nok, må jeg så antage jo, ellers så havde man jo nok hørt det. Da. Jeg kører over på værkstedet og bytter bus, hvis den er der. Og hvis den ikke er der, så bliver jeg bare et her sur, galt, svær, gammel mand med. Nu kommer der en. Tror jeg, måske. Og mange af dem, de sidder bare fast længe sådan her. Fy for satan, Brian. Nå, det beklager jeg selvfølgelig meget, at I lige skulle opleve det. Så var det lige et sving og en bil, der kom samtidig. Jeg synes, det begyndte at blive lidt kriminelt. Måske så skulle jeg have bremset, men vi overlevede begge to. Og der var ikke nogen skader som sådan ud over det nys, jeg havde. Men det der med, den sidder bare irriteret længe, det gjorde, mens jeg havde min pensionist ombord. Jeg var lidt irritrals. Lidt irritrals, jeg siger det bare. Jeg kommer så over og åbner døren til min egen bus og finder bespændinger på sæder og på gulv og fodspor over det hele. Plus den så ikke vender, som den skal. I min verden. I min verden skal den vende ligesom alle, eller de to andre. Så nu har jeg valgt at parkere sådan der. Bare for at være træls og irriterende, fordi... Og jeg gør heller ikke mere ud af den bus derovre i forhold til rengøring. Det kan jeg godt love dig for. Det er jo tydeligt at se, at der ikke er sket en ski her. Tydeligt at se, ikke? Sådan er det irriterende bare. Så jeg skal godt være ligeglad med, hvem du er, der har kørt. Altså, jeg får at vide, at jeg skal levere en pæn og ren bus. Så kan I andre kraftedme også. Nå. Så jeg gør ikke mere ud af den bus her. Det er ikke min bus. Fuck den bus. Og hvad de sådan siger, så siger jeg bare, det er ærgerligt. I afleverer ikke en ren bus til mig, så jeg afleverer heller ikke yderligere ren bus til jer. Jeg har støvsuget, og jeg har vasket gulv. Det må sgu være rigeligt. Og så tror jeg, at jeg har tabt mit kabel et eller andet sted omkring min hjemadresse. Så er der tiskoen. Det er noget erhvervstiskoen. Ja. Så er jeg dem, der er inde i bussen, og så er vi dem, der er smuttet. Yeah, så skal jeg have fundet ud af, hvor fanden jeg skal lægge alle de her forskellige ting igen. Fordi jeg plejer som regel at rende rundt med sådan en helt pose fuld af ting, som jeg overhovedet ikke. Men det her sæde her, det hører til herne. Og højtaleren, den får jeg så ikke lige brugt i dag. Hvorfor? Fordi jeg ikke har en ledning til den. Jeg kan godt blive irriteret en gang med mig over folk. Deres ligegyldighed. Nogen skal, og nogen skal ikke. Hvad fanden er der sket her?
mennesker. Den holder, jeg har så fint har lavet, kan så ikke bruges længere, fordi der har været en eller anden klaphat herinde og musle rundt med den, altså. Det er noget af det, jeg hader ved at sætte sin bus herop, fordi så ved du ikke, hvordan fanden den kommer tilbage i, hvad stand den kommer tilbage i. Mennesker, siger jeg bare. Mennesker. Jeg skal sige sådan der. Sådan der, ikke? Så skal man trykke den der. Det er simpelthen en eller anden, der har haft travlt med at presse den herover af. Hvorfor ikke bare acceptere den, som den sad? Den sad fint. Den sad fint. Og så kan jeg komme ind til noget, der ikke sidder fint. Så. Mennesker. Sådan der. Ikke en sjovs. Det var det, jeg sagde. Jeg er lidt irritabel eller lidt irriteret. Jeg bliver lidt irriteret over, hvordan jeg har det inde i hovedet. Så tager vi lige en dyb indånding også. Jeg tror også, det var godt til os. Jeg skulle bare have lagt den ledning ned i posen, hvor den hørte til. Nu ved jeg ikke, hvor den er. Om jeg har tabt den et eller andet sted, eller? Så det kan godt være, vi får brug for det der wifi-blå tand. Jeg er bare træt af det, fordi den kobler hele tiden til. Og hvis jeg ikke har lyst til, at den skal koble til, så skal den kraftedeme ikke koble til. Og så hvis min datter, hun begynder at bruge den, så kobler den til hendes telefon, hver gang jeg nærmer mig hjemmeadressen, ikke også? Jamen, jeg er lidt irritabel. Jeg er pirlig i dag. Jeg er pirlig. Jeg kan godt mærke. Jeg har det røde i næsen. Og du er ikke sjov, Brian. Nej, det er du sgu ret i. Det er du ret i. Det er fandme ikke okay at sige sådan noget, Brian. Nej. Vi er dem, der har kørt. Ja, jeg kommer så op og modtager den her min bussøn her. Lortespanden med kun 4 streger på brændstof. Jeg har afleveret en med 3 manglende streger. Så uanset hvad, så... Og derfor kører jeg sjældent op og sætter min bus op på værkstedet. Og sjældent sender den ind til noget som helst. Jeg tænker, det kan jeg godt selv ordne, eller også så er det bare lige, eller også så forsvinder det igen, eller... Jeg synes, det er rigtig frustrerende. Men for at vide, at den bus, man afleverer, skal være rengjort, det synes jeg ikke lykkes særlig godt her. Der skal være brændstof på den minimum halv, tror jeg nok, de sagde på et tidspunkt. Så nu kører jeg op og tanker det dyreste sted. Så... Kraftet. Fuck ja, yeah, man. Jeg bliver bare så irriteret. Hvorfor kan man ikke aflevere det i god stand, arbejdsstand, så det er klar til at køre? Jeg har ikke tid til at... Jeg skal være over i Suldrup om 25 minutter. Og det tager mindst et par minutter om at komme ind og tanke, hvis ikke 7. Ind, snablen i, tank, kode og alt det der pjat ind. Og så inden du er afsted igen, så tror jeg faktisk, der er gået 7 minutter. Så jeg kan ikke engang køre ud til den der ude i Østerdon, som han gerne vil have, vi tanker på. Det er bare ærgerligt. Kør direkte op på Chevy.dk. Han har en god aftale med dem stadigvæk, men det skulle vist nok være billigere, hvis man gjorde det på billige tankstationerne, end hvis Cirkel K. Det er bare det, jeg gør. Jeg bør jo busse sure til i saften. Jeg gider ikke. Jeg er ked af, at jeg er så indebrændt, for det irriterer mig, det frustrerer mig, det er kraftedeme træls. Jamen det synes jeg virkelig, det er. Jeg synes kraftedeme, det er træls. Din bus er klar. Ja, den er kraftedeme, men ikke i nærheden af at være klar, mand. Aflever den samme stand, som du modtager den i, mand. Det er en bums. Kan I se, jeg bliver sur? Jeg bliver så irriteret, mand. Jeg tanker, og så kører jeg over efter min pensionist. Jeg er færdig med min pensionist, og nu kører jeg over til Terndrup for at hente over på Terndrup skole. En lille pige på 14 år. Det står der i hvert fald i besked. Altså, det er det, jeg gør. Aus Wiener Schnitzel. Jeg skulle gerne være skolebørnene bagefter. Vi så klokken 15, og så skal jeg bare hjem. Og så skal jeg godt nok redigere. Men jeg skal også hjem og slappe af i hovedet, kan jeg mærke. Jeg skal have lavet lasagne. Ja, mere god afslapning. Det kan godt være, jeg prøver at se, om jeg kravler tidligt i putkassen i dag. For jeg er godt nok grokket, sur, tvær. Skal ikke ret meget til, så kan jeg godt mærke. Ryger lige en sikring. Jeg ved ikke, er det bare mig, eller er det en okay aflevering? Manglende brændstof. Fedtede mekanikerfinger, der sidder her i det her område her. Når du åbner døren, så kan du virkelig se det. Ikke rengjort, ikke støvsuget. Måske vasket udenpå, jeg ved det ikke. Men det er lige så møgbeskidt som det, altså. Jeg har lige drejet i et sving, så nu ser den sådan derude. Og så har jeg glemt min ledning, så jeg kan ikke høre musik. Jeg overvejer at bruge blå tand, men jeg kan ikke få mig selv til at gøre det. Men det kunne godt være, at jeg skulle gøre det. Men jeg kan ikke få mig selv til at gøre det, men det kunne godt være, at jeg skulle gøre det, men jeg kan ikke få mig selv til at gøre det. Tandrup skole og en lille pige på 14. Nu må vi se, om det er hende, der bor ude ved søen. Jeg har kørt 2 ud fra Tandrup skole. En på krykker og en uden krykker. En uden krykker, ja. Hun var bare ikke særlig høj, eller særlig gammel. Jeg tror ikke, hun var 14. Måske er det faktisk hende på krykker. Der er vandpyt. Skal vi have noget vand? Så tror jeg vist ikke, der er mere.
Det ved jeg faktisk ikke, om jeg nogensinde fik jer fortalt, men mekanikeren er færdig med bil, min egen privatbil, og han fik den igennem syn. Det ved jeg ikke, om jeg har fortalt jer, og hvis jeg ikke har fortalt jer det, får jeg fortalt det, eller opdateret jer på den, så må I jo endelig sige til. Men det har jeg så nu, ikke? Det er jo sådan rimelig nemt at forstå. Hvis der er andre ting, I mener, jeg sådan har efterladt i det forsømte, eller glemt at fortælle jer om, eller et eller andet, så må jeg altså lige melde det ind, når I sidder og kigger de der ting og sager igennem. Så lige skriv ned i kommentarfeltet, om der er et eller andet, I tænker, hvad skete der egentlig med det der, Brian? Jamen, så vil jeg gerne prøve at se, om jeg kan forklare det, hvis jeg kan huske det. Og hvis det ikke kan forklares, så kan jeg altid tegne og fortælle på et stykke papir med en spritmarker. Sprite maker. Vi kører lige over til den skole herovre. Yes, så er vi ude at køre, og jeg har sat den lille pige af fra Terndrup skole hjemme på sin at... Hvilket er heldigt nok, at jeg ikke bare smider den af ude i vejgrøften. Blip, af med dig. Så kan du lære den, din lille søde pige. Jeg var over mod skolen, som vi snakkede om tidligere. Åh, der er ikke så meget andet at sige, end vi kører den vej der. Og det bliver mega godt der. Og så er jeg kommet til at koble min telefon sammen med den der bandit der. Ups, det er ikke så godt. Nu ender man med at høre blip blip og bling bling og ding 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 og alt sådan noget der. Hvilket irriterer mig. Fordi så bliver du virkelig gjort opmærksom på, at du får beskeder og sådan noget. Og det har jeg ikke lyst til. Jeg har også sagt, at den heller ikke skal have kontakt til mine kontaktpersoner. Det skal jeg heller ikke. Der er lige nogle irritationsmomenter ved den. Men igen, jeg har så glemt min smadret musiktelefon eller smadret dims derhjemme. Den har jeg glemt derhjemme. Så derfor så har jeg ikke været en ledning. Jeg ved ikke, om ledningen den ligger derhjemme på vejen og ved at blive kørt over og smadret flere gange af lastbiler, hvad der til at høre. Og ellers så har vi... Så kunne det godt være iPhone. Fordi den kobles ikke til nettet, den kobles ikke til noget som helst. Den kan kun spille musik, den kan ikke ringe ud, den kan ikke noget som helst overhovedet. Så hellere have den koblet til end min egen telefon. Vi kører over til skolen og får hentet de skolebørn, og så tager vi hjem, og så er der weekend. Min datter, hun snakkede om, at hun bliver kørt hjem i dag af en eller anden, som hun skal snakke med. Det var meget heldigt et eller andet sted, hvis hun ikke gad at tage toget. Hvilket minder mig om, at hun skal da egentlig snart have fornyet sit kort, den lille bums. Skal hun ikke det? Nej, 30 dage. Jo, nej. Nej, det er starten af næste måned, fordi at vi fik den jo startet den 3. eller sådan eller andet. Den 3. januar fik vi den startet. Ja, det var sådan, det var. Men vi skal huske det for dalen og ikke glemme det. Hun har ikke taget det billede, hun har ikke sendt det billede til mig, hvilket hun egentlig lovede mig. Jeg tager lige et billede, når jeg står og skal tjekke ind. Jamen, det synes jeg lyder som en god idé. Det har hun ikke gjort. Børn. I er ikke til at stole på. Da jeg kom her i morges efter mit første skolebarn, så det træ der, det var simpelthen væltet ind over vejen, så jeg kunne ikke komme op til barnet. Så måtte jeg have bakket hele vejen ned til et T-kryds, eller et Y-kryds, eller hvad man nu kalder det. En vejopdeling, og så vende der ned og så bakke op igen. Men nu har jeg lige afleveret mit første. Det første skolebarn, jeg henter om morgenen, og det sidste skolebarn, jeg efterlader om dagen, eller afleverer om dagen. Hun har en lang dag. Det har jeg jo sådan set også. Nå ja, godt ud igen. Men alligevel, symptomerne på i dag. Sensitiv hud, følsom hud, øm hud, ømme muskler, eller ømme led, øm krop, ondt i hovedet, snottet, nyser, hoster en meget lille smule. Det var sådan lige symptomerne på i dag. Jeg tror, jeg er syg. Jeg tror faktisk, jeg er syg. Jeg burde måske blive hjemme, men jeg kender ikke noget til temperaturen endnu. Den overvejer jeg lidt at tage, når jeg kommer hjem, men så alligevel. Det kan være det over i morgen, det håber jeg. Og så håber jeg, at jeg når at smitte min datter også, så hun også får sådan en tur. Det er ikke sjovt at være syg. Lidt af møre. Pillene ligger deroppe og spiller derude, ja. Det går meget godt. Jeg er på vej hjemme, og min datter, hun kommer hjem sådan cirka samme tid, sagde hun, som hun plejer. Nu må vi se, om det stemmer overens. Ja, kom og nys. Kom. Det er det, der er så frygteligt. Jeg kan ikke få nyset ordentligt ud, så det sidder bare og irriterer mig helt vildt. Jeg begynder at... Ej, det gør jeg ikke. Jeg sveder. Sveder ud af øjnene. Det gør jeg. Det er sved, du kan se, hvis du kan se noget. Så er vi enige om det. Min datter har spist ude sammen med den, hun var ude at sige hej til. Og det vil så sige sig, at jeg står her i køkkenet og laver mad. Eller prøver at lave mad. Lad os bare kalde det lasagne. Men igen, det er prøve. Fordi jeg har valgt at bruge noget, der hedder 50 ko, 50 gris. Så i princippet så er det jo til de der carbonader eller cabrinet noget. Og det ser ikke så godt. Jeg har målt min temperatur, og den siger 35,6. Jeg føler mig enormt sløj. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Men det er faktisk første gang, jeg har det sådan. Normalt så plejer jeg at være rimelig hurtig over min... Jeg plejer at have sådan en døgninfluenza en gang imellem. Men det plejer så også at blive i sengen. Så plejer den som heldigvis at ramme i weekenderne. Så der bliver ikke rigtig mere end
det her år, som jeg har gang i nu her, og så er det det. Så vil jeg ind og redigere, og så ønsker jeg dig en rigtig, rigtig god dag, og så ses vi igen i morgen. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian, og det her, det var den danske brumbas. Hold den flyvende.